spring. To spring. Så for satan da. You're gonna have to get faster if you want to make it. Proper two. Better step on it, toads. Hvad står der? Pantrack. Han kom videre. Selvfølgelig. What? Selvfølgelig. Det regnede med. Okay, okay. Vi starter episoden. Nice. Velkommen tilbage til Battletoads. Christian Hedholm, han har så lige her i pausen. Lige set om han lige kunne... Det der, det er Space Invaders. Ja. Så lige nu, der er det faktisk, jeg vil sige, det er faktisk en single... En single player let's play, i stedet for lige gået væk fra det der co-op. Ja, ja, fuck det. Altså, Jesper han trækker det bare ned. Åbenbart. Jeg tror også, det er nemmere at spille single player, end at spille multiplayer. Ja, det er jo tydeligvis. Men du skal fokusere på mere, når du spiller multiplayer. Problemet er, at du har sådan en æde-eje i gåseøjne, der er bare mega dum. Ja. Som er med dig. Men Jesper, læg det andet spil væk, så nu episoden er i gang. Ja, det er godt multitask. Men der er også lyd og sådan noget, der kommer ind over. Nej, der er ikke noget lyd. Du har det lige før. Men anyway. Prøv at spørge hele lyd. Så sidder vi her. Er det en hjerne? Hvis jeg aldrig nogensinde bliver en god YouTuber, eller hvad hedder det, let player, eller noget sådan. Så tror jeg, at jeg vil starte karriere som terapeut, hvor jeg vil bruge computerspil som værktøj. Ja. Nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger. Jamen, der er nogen, der stjæler ideen, eller hvad? Nej, det var mere ideen, det var, at man skulle bruge for eksempel Battletoad til, og sådan, hvis man nu har haft en dårlig dag på jobbet, og man bare pisse sur på chefen, så forestil dig, at chefen han er... Det er en af de der folk. Oj. Det var den knap, man skulle holde på! hvis chefen han har været meget irriterende, så skal man bare forestille sig, at de der kænguruer der, det er chefen, og så er det bare sådan, chef, jeg hælder dig, Ja, lige præcis. Jeg kan afsløre, at det rent faktisk virker i Infamous 2. Det der er til PlayStation, hvis jeg indtager det rigtigt. Hvad nu? Infamous. Infamous. Ja, Infamous, ja. Jeg kan ikke finde noget til. Infamous. Bewirked. Ja. Det er Jespers controller, der lige blev disconnected. Altså ikke en controller på knappen. Ja. Det er jo så, fordi han ikke trykker på knappen. Helvede Jesper. Nå, men i toren af det spil, der er der... Det er sådan det der klassiske med, at du får superkræfter i form af, at du skulle skyde strøm. Og så har spillet så puttet sådan et... Ikke for at afbryde dig, men prøv at lægge mærke til skyggen. Der er ikke nogen, når du bare står. Ja, det er først, når han hopper dig. Nå, videre. Ja, fordi jeg ikke kan være, at det føler... De stjæler min liv. Skal du tage sådan der? Ja. Det var et moralesystem, det var det, det hed. De har lavet et moralesystem til spillet, hvor det så går ud på, at du kan lave forskellige handlinger, og så alt afhængig af, om du laver en god handling, så får du god moral, og hvis du laver en dårlig handling, så får du dårlig moral. Så det er totalt et klassisk sort-hvid system. Ja. Nå, men det er fordi, der er der en sidemission, som går ud på, at i den her by, man render rundt i, der er der nogle gader, gadegøjler, du ved, sådan nogle der klæder sig ud som datoer, så bare står helt vildt stille. Ja, det er mega irriterende, men... Lige præcis. Der er der en side mission, som går ud på, at man skal gå rundt i byen, og så bare jorde sådan nogle folk der. Jeg tror, man skal jorde 5 af dem eller sådan noget. Totalt bare smadre dem. Og dengang jeg fandt ud af det, det var så dejligt afslappende, fordi når man går ned gennem strøget i København, der er altså rigtig, rigtig mange. Det er virkelig irriterende. Ja, basic. Hvordan kan du stadigvæk? Hvordan kan du? Det kunne man bare. Så der var en periode, hvor som i stedet for at... Jeg gør det bare ekstra mere... jeg vil både ikke for at sige noget ondt om det, men det er fandme mere en let talk med Kasten Hedholm.
der, hvad er det, kaniner eller sådan noget, så, så skal der også lige lidt, lidt underholdning. Det er det. Men, men... Hop! Oj! Det er sgu da hurtigt. Oh really? Men det er også derfor, der, der er folk, der bare spiller GTA for at gå rundt og slå luder ihjel. Ja, ja. For at afreagere. Ja, ja. Jeg tror, GTA vil faktisk være rigtig godt spil at bruge til sådan en terapeut. Bare de vildeste koder med tank og bare at skyde politiet ned. Apropos det, så fun fact, der er en, en japansk overlæge, jeg kan selvfølgelig ikke huske navnet, men han lavede en undersøgelse, hvor at han fik læger, der skulle lave operationer. Jeg kan ikke huske det, det hedder sådan et eller andet. I kan godt høre, at jeg er sådan en type, der, der gerne vil prøve at lyde smartere, end jeg egentlig er, ved at kan en masse fine fremover, så kan jeg ikke huske, hvordan man udtaler det. Det er mig en nødskab. Nej. En family, hvad var det, du sagde før? Yes, på trykket på knappen. Nej, der er den her japanske overlæge. Han fandt ud af, at hvis... Nej. Hvis man hopper forkert i Battletoads, så dør man. What the fuck? Hvad skal der ske, mand? Ja. Jeg prøver igen. Den her japanske overlæge, der ikke spiller Battletoads, han fandt ud af, at hvis han satte hans underlæger, må det jo så være, til at spille Super Monkey Ball, så fandt han ud af, at de faktisk blev bedre til at foretage operationer på... Fordi det var et eller andet med det der med, at der spillede Super Monkey Ball, det tror jeg, det lærte dem at håndtere. Små, fine bevægelser under pres. Ja, altså det, en fin motorik under pres. Lige præcis, og det er lige præcis noget, du skal have brug for. Ja. Så fuck! Så jeg tror, jeg død! Jeg fik så dårlig nerve. Oj, du er ikke færdig, nej. Fuck! Hvor skulle man svæve? Men det var, hvad hedder det? Fik en checkpoint. Fik en checkpoint. Ja. Nå, men hovedpoint med det der, det var, at så computerspil kan rent faktisk redde liv. What, man? fuck. Så skal vi tage forfra igen. Just as predicted. Så med selv med Dark Cream synes, at jeg er dårlig til at læse. Ja. Altså, alle, så det er alle, en sjov forfra udsag. Alle hader mig. Er det er helt for level 1, mand. Nå, men Nå, det er så stadig kun dig. Ja, Jesper gider ikke. Jesper gider ikke? Gider du, Jesper? Jo, det gider du godt. Jo, så altså, bare lige gå ud af den her. Ja. Exit game. Milestone reached. Achievement unlocked. Men det er måske dig, Christian, jeg skal på besøg for, hvad hedder det, Battletoads? Det synes jeg, og så synes jeg, vi skal optage det. Så jeg kan overbevise alle N-Clubs medlemmer om, at jeg godt kan finde ud af at spille spil. Det synes jeg, det lyder som en... Ej, det lader ikke så godt ud med mig og Maker. Nej, mig og Mikkel er ganske interessant. Jeg skal bare mange op på noget mere. Men det synes jeg helt klart, at det er interessant. Der er jo en, hvad hedder det, en option, der hedder uendelig liv. Ja, det er der. Altså, du har infinite life, du har ikke infinite energy, du har uendelig liv, så du har infinite continues. Det svarer bare til at være... Men at være ham drengen med alle 25 øre i hele verden, og så kun nede i arkadet. Igen, fun fact, tilbage i, det har så været start 80'erne, der
der opstod der faktisk inflation i Japan, fordi at alle mennesker skulle spille, skulle spille Pac-Man på, på de der arcade-maskiner, eller var det Pong? Det var faktisk, det var Pong, de spillede. Det var Pong, de spillede på de der arcade-maskiner, og der skulle du jo bruge ja, det, der så svarer til 25 øre i yen. Så det endte ud med, at der eksisterede simpelthen ikke nogen mønter til det. Christian! Det er rigtigt. De var alle sammen i de der skide maskiner der. Ja. Shit, man. Det der flyvende, hvad fanden er den flyvende krig eller sådan noget? Det kan jeg så. Åh, så betyder det, at jeg starter på julekager. det må være i langt fra Las Vegas, hvor det er noget andet med, at de snakker om det, og så siger, så tror jeg, det er Kasper Christen, der siger, at det sker, nej, først, hvad? Det sker først den dag, at det helvede fryser til is, og Chris begynder at flyve, ja. Og så kommer Robert ind på siden, det er den dag, jeg får mine julegaver! det var sjovt dengang, det var der. Det har sådan lidt mistet. Sæson 1 var allerede skidt, synes jeg. Sæson 1 var fed. Ja. Og så kom Iben Jejle med, og så blev det lortet kedeligt. Nej, jeg synes det er okay. Jeg synes det er ærgerligt, at de gjorde Kenny Nickelman mere nørdet. Jeg kunne godt lide ham som normal fyr. Og så kunne jeg egentlig også godt lide Wulfs karakter. Altså, dengang jeg var ung og så det første gang, der forstod jeg ikke Wulfs karakter. Men så i takt med, at jeg blev ældre, der synes jeg, at han er et ret sjovt twist. Wulf. Michael Wulff er generelt super fed person. Ja. Men jeg stoppede med at se, jeg har selvfølgelig set Wrecking Ball for fanden. Jeg har selvfølgelig set hele serien, men jeg synes, den blev tam efter, efter sæson, da vi startede på sæson 2, fordi som du siger med, at Kenny han blev totalt kedelig og sådan noget. Jeg synes, det ødelagde serien med, at det blev mere med, at det skulle bare være ligesom kloven med at gøre grin med Kenny. Ja, det er jo så Frank Bar. Ja. I kloven. Altså, det synes du, det var mere med, at det var det, serien havde haft på. Og så bryder jeg bare ikke generelt, at vi kan gøre det som skuespiller. Den eneste film, jeg lige umiddelbart kan komme i tanke om, er at se den i det her i Kasso, hvor Kasper Christensen, by the way, spiller homoseksuel frisør og sætter frisøren på en pud. Hun er også med i Gange Mænd i Ja, det er rigtigt, ja. Nå, er det ikke der, hvor det sådan, hun kommer ind på en... Jo, det er, de røver en bank, hvor hun er med, hvor hun er bare sådan, ej, jeg har simpelthen bare haft en totalt dårlig dag i dag, så du skal bare ikke lige røve den bank, der er kun i. Er det ikke sådan lidt en sted? Jo, det er noget, det der. Hvad hedder det? Jeg kunne meget, meget, meget bedre lige sin i stænket. Ja, hun er altså sød. Ja, det er hun. Det var... Rigtig ramt, mand! Det er det samme. Det var med vilje, sådan så I begge to starter ud med lige meget liv. Ja. Ja, det var I ganger op på mig nu, synes jeg. Ganger op? Nej, vi siger bare sandheden. Nå, I må vel også snart til at op jeres gange. Ja, det er jo ude, altså. Jeg rage quittede allerede efter første afsnit. Jeg kunne fandme ikke noget med. Så ville jeg hellere sidde ved siden af og bare gå. Sådan. Jamen flyt dig fra helvede. Du vil bare en Jesper. Der blev sagt, at du skulle flytte dig. Lige om lidt så brunsmadrer du mig igen. Yeah. Oh, fuck. Det var så ikke engang meningen.
faktisk... det er nok den bedste multiplayer-runde, der har været indtil videre. Christian deler tæer ud, mand. Hvad sker der? Ja, han giver den gas. Det er Wrecking Ball! Så er det ikke en, der bare virker. Så fik jeg nogle mere. Ja, det var meget godt, du lige fik de der stykker her. Pis! Shit. Pis! Ej, men du har stadig mere liv. Ja. Åh, det var godt det der. Nej! Nej, nu er game over, ikke? Jo. Nej! Shit, mand. Nå, vi er også nødt til at slutte af for den her gang. Du bare lader flugt dig. Du kan bare lukke røven. Skal vi tage en runde til i næste uge, eller slutte? En sidste? Ja. Okay. En sidste? Okay. Jeg kan tage en solutur. I næste uge, sidste afsnit af Battletoads. Overhovedet, ever, nogensinde. Vi kommer aldrig til at vende tilbage til det. Det er noget lort. Og Christian tager en solotur, og jeg er ikke med. Yes. Vi ses næste uge. Hej hej.